Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft. Og jeg har bygget en hemmelig base under min lillebrors lille base. Og vi har bygget rigtig meget. Kan du vise os rundt? Ja. Ja. Kan du forklare lidt om basen? Ja, jeg har bygget ret meget på den. Hvis jeg kan godt lige komme ned her. Se, nu kommer vi til selve basen. Det er det. Jeg ved ikke, hvornår det er. Og så har jeg bygget lidt her. Her der er bygget. Og jeg skal bygge lidt videre. Tak fordi I så med på den her video. Like og subscribe. Jeg vil sætte virkelig stor pris på, hvis I gjorde det.